In another phone. Oh, sie haben wieder Geld. Nu skal vi have kristendom, og det gør vi ved, at vi har en børnebibel, hvor der også er nogle forklaringer, både historisk og geografisk, på nogle af den tids landskaber og måder at leve på og sådan noget, som den hedder Børnenes Illustrerede Bibel. Jo. Og vi er stadigvæk i det gamle testamente. Vi er i 1. Samuels bog 25. David og Abigail. Efter at have vandret omkring i ørkenen i nogen tid, kom David og hans mænd til et sted ganske tæt ved Karmelbjerget. Der Karmel? Karmel, K-A-R-M-E-L. Karmelbjerget. Der boede Nabal. Hvad var det, de så? Karmelbjerget. Nej, det var David og hans mænd, der kom til et sted. De vandrede rundt ude i ørkenen. Ja, så så de et karmelbjerg. Og så fandt de et karmelbjerg. Karmel. Der boede en mand, som hed Nabal. Og han var meget berømt for sin enorme rigdomme. Okay. Det må han gerne. Han havde mange guldunder. Da David altid havde holdt fred med Nabal, sendte han nogle af sine mænd til hans hus for at bede om mad. Men Nabal modtog dem ugæstfrit. Jeg vil ikke dele mine guldunder. Hvem er denne David, spurgte han. Hvorfor skulle jeg give jer noget? Og dermed sendte han mændene væk. Men hvorfor skulle han også det? Nå. Ja, altså. Men Nabals unge, smukke kone Abigail havde hørt, hvad der var sket, og hun var skamfuld over sin mands gerrighed. Hemmeligt læssede hun 5 æsler med forråd. Ja. Og det var ham, der havde tjent penge, så er det nemt for hende bare at forære det væk. Ja, alle de gulerødder. Alle de gulerødder. Nej, det var faktisk ikke gulerødder. Det var vin, kød, brød, rosinkager og finkager. Da hun red gennem en bjergkløft, mødte hun David og hans mænd. Hun knælede ned foran ham og bad om tilgivelse. Og hvad? Mand var meget tåbelig, da han nægtede jer mad, sagde hun. Men jeg bønfalder jer om ikke at tage hævn. Åh, så det er derfor, hun gør det. Det er simpelthen frygt. Hun bare for, at de angriber og stjæler det i stedet for. Det giver jo meget mening. Ja, David blev rørt ved hendes ord. Hun lovede hende, at Nabal skulle gå fri. Da Abigail kom tilbage til Karmel, var hendes mand i gang med at feste omgivet af venner og døddrukken. Så fuld var han, at hun først dagen efter kunne fortælle ham om sit besøg hos David. Men det tidspunkt var David rank, ikke? Mens hun fortalte, blev Nabal ude af sig selv. Hjertet stod stille i livet på ham, og han blev stiv som sten. 10 dage efter var han død. Og senere giftede David sig med Abigail. Oh my god, så han dræbte bare sådan en kone og giftede sig med hende? Hvad kan vi så lære af det? Manden var ikke konen. Du skal ikke være generig. Det vi lærte af det var, hvis nogen af jer vil give alle dine guldrødder til dig, dræb deres kone og gift. Nej. Dræb dem og gifte med deres kone. Uden beviser. Yeah. Ja. Fordi det der kunne vi ikke rigtig have forudsagt, vel? Nej. Altså han var så nær, det kan være, at hun har vidst, at han var så nær, så han ville få et hjertetilfælde, hvis han... Nej, men... At hun, de hørte, at ja. Ja. Nogle gange kan det være lige så svært at forstå, som Æsops fabler. Nej, det er nemmere. Nå. Fin kager. Det lyder lækkert. Det er jo fint på læg. Mm. Abigail gav David fin kager. De søde finer med deres mange frø var almindelige i det israelitiske måltid. Man kunne spise dem friske eller tørre dem og forme dem som kager. Finer var en af de vigtigste frugter i kagenagen. Abigail læser sine æsler med forråd til David. Hun knæler ned foran ham og beder om tilgivelse, og Davids følgesvende ser til. Mens hun nu red på sit æsel i skjul af bjerget, mødte hun David og hans mænd, der var på vej mod hende. 1. Samuels bog 25:20. Hvad er de? Jeg ved ikke, hvad. Abigail. Det er fattig.
Nej, hvad er de? W-A-D-I. Hvad er de? Abigail mødte David i en bjergkløft i nærheden af Karamelbjerget. Jeg hedder som Karamelbjerget, det er en bjergkløft, eller hvad de? Dannet af en vandstrøm, som løber i regntiden, men er ellers udtørret resten af året. Når disse vadier er tørre, blev de brugt som veje. Vadier finder man overalt i ørkenområderne i Mellemøsten. Der kan være meget forskel på, om der er, altså det kommer så på, hvor vandet var sådan, bang, ikke? Ikke ligesom her, hvor det bare regner lidt hele tiden, ikke? Næsten. Ja. Det var sådan set det. Der er en ting, der har jeg et spørgsmål til teksten, det er, hvor er det der karamelbjerg henne? Du har accepteret et karamelbjerg. Ja, nej. Vi vil til karamelbjerg. Jeg kunne godt tænke mig at kigge på kortet derovre, hvordan vi finder det her karamelbjerg. Vi vil til karamelbjerg. Ja. Og finde alle hans... Og jeg kæmpe stor karamelbjerg. Hans guldåde. Må jeg lægge til hans guldåde i karamelbjerg. Der var også en anden ting, som... Altså, Kanaans land, det har jeg også lidt svært nu med at finde ud af, hvor er det egentlig henne? Det er her på, ikke? Hvor er Kanaans land? Hvad er det, man beskriver som Kanaans land? Er det ikke landet, der siger det der? Det er ikke Kanaans land. Bare det er den tyrkiske ørken. Der var jo! Hvad er det så, de har forstørret herovre? Det er Dødehavet. Det er Kanaans land. Altså, Kanaans land, det er sådan et helligt område, som jeg har forstået det. Er det ikke, må det ikke det, vi skal forstå det? Og så har vi Israel der i midten, ikke? Er det et udklip herovre fra? Det kan jeg ikke se. Er det ikke der? Lige der ved den der sø? Der er sites af Sion. Der var den, ja. Der vil jeg hjælpe mig med at finde det. Kan du finde Karamelbjerget? Hvor er Karamelbjerget? Hvad er her? Der var Karamelbjerget. Det er lige ved den der, det hak der, er det? Lige den der lille bitte sø deroppe. Der er det Røde Hav. Ja, og så det Røde Hav er det lille dernede. Har vi så ikke meget at gå efter på? Altså meget af det sker lige der, så det er hele tiden i Kanaans land. Men er der krig der lige nu? Kanaans er det Karamelbjerget. Nej, men det er jo også, kan se, det ligger ud med Middelhavet, så det er jo det der igen, altså de taler hele tiden også om Kanaans land, det er det der meget frugtbare sted, de alle sammen gerne ville hen og være. Ja. Og så slås de hele tiden om det. Og det er, Middelhavet er jo det der dejlige område, hvor man kan høste to gange. Jeg kan overbinde. Kun to gange! Vi kan da kun høste en gang. Så du også det, Domme? Der ligger karamelbjerget. Skal vi ikke prøve at spare op til at tage den til karamelbjerget? Men mor, der er krig. Er det ikke der? Er det ikke lige der? Det er Syrien. Jo, det er nok ikke så godt. Nej. Den syriske ørken. Det har I nok. Det er nok ikke lige det bedste sted. Men det er fordi, de alle sammen slås om det karamelbjerg. Det er det, vi har fundet grunden til, hvorfor de slås. Nu giver det hele mening. Ja, vi vil gerne have karamel. Man skal nu holde tilbage på det sukker jo. Nå, men så kommer næste kapitel, og det tager vi næste gang. Men vi lige give jer sådan en spoiler her, hedder det ikke det? Nej, trailer. Trailer hedder det ikke, en spoiler, en trailer. Der hedder, det hedder Saus død. Ja, så ved jeg ligesom, hvad der sker. Hvem var det nu? Jeg tror, han beginner med det. Overskriften siger det hele, ja. Han savlede så. Hvor var det nu med ham savl der? Hvor var savlen? Savl er slet ikke med her. Hvor er savlen? Savl, var det ikke ham der? Var det ikke ham, der gerne ville dræbe? Jo. Savl var kongen, var det ikke? Ja, savl, han, det var nemlig fordi, at han kom. Den der konge, der blev sur på David, ikke? Fordi at han overtog opmærksomheden. Ja, og var det ikke det første, så blev han glad for David, fordi der var nogen, der var sådan en sang, de hørte med. Saul, han er også god, men David, han er bedre. Ja, det sådan noget. Ja, var det ikke det? Ja, ja. Og så blev han ret sådan sur, fordi han fornærmet. Han ville være den bedste. Ja. Det er ikke nemt. Og dengang, hvis nogen blev fornærmet, så kunne der godt rulle hoveder, ikke? Ja, det var så kristendommen for i dag. Tak. Men hvad er det faktisk at læse Edith?